rigtig sindssygt, så siger jeg, at brandrøren han kommer ud, ikke? Han har 2 pistoler og skyder fuldstændig vildt omkring sig. Hopper op på en hest. Og du er så ind for højre, så kommer der kraft steg med helikopterens hovedhånd. Og den hiver ham så til vest. Så er der sådan og for helikopter, der er rigtig musik, du. Bruce Springsteen, du. Born in the USA. Born in the USA. Og folkene, de begynder at danse. Så i forbindelse, så kommer der sådan en vampyr. Yes, vi så spørger, hvad du vil tænke os til. Det er ikke en almindelig vampyr, det er en fodboldvampyr, som kan tage 200 meter med hovedet. Kom, lad os pakke sammen, det giver der. Hvornår bliver det sendt? Fuldstændig sindssygt. Så siger jeg, at bankrøveren han kommer ud, ikke? Han har 2 pistoler og skyder fuldstændig vildt omkring sig. Hopper han op på en hest. Og du er så ind for højre, så kommer der kraft stejl med en helikopter trolleløgn. Og den hiver ham så til vest. Så er der sådan. Men nu spurgte jeg... Op for helikopteren, der er rigtig musik, du. Bruce Springsteen, du. Born in the USA. Born in the USA. Og folkene, det begynder at danse, du. Så ind for venstre, der kommer der sådan en vampyr. Jeg vil så spørge, hvad du vil tænke os til. Men, det er ikke en almindelig vampyr, nej. Det er en fodboldvampyr, som kan tage 200 nikker med hovedet. Kom, lad os pakke sammen, det gider ikke der. Hvornår bliver det sendt?